Vores problemstilling det er, hvilke fordele og ulemper der er ved havvindmøller i forhold til landvindmøller. Ja, en vindmølle består så af rotorbladene. Det er de store blade, som der fanger vinden, og så de roterer, når vinden rammer dem, og så skaber det så bevægelse. Og så er der noget, der hedder nav. Det er en del, som roterbladene er fastgjort til. Det overfører roterbladens bevægelse til aksen, som driver generatoren. Og så er der også mast, altså selve tårnet, der vindmøllen står på. Det er den er jo høj, der hvor vinden den er mest kraftig, og så er den mest. Altså, hvorfor er din der lige pludselig? Det fortsæt. Og så og så er der generatoren, som omdanner det mekaniske energi, der opstår for rotorens bevægelse til elektrisk energi. Og så er der så en gearkasse, og der er mange vindmøller, der har en gearkasse, der øger rotorens hastighed for at sikre, at generatoren kan producere elektricitet-effekt. Men ikke alle vindmøller har gearkasser, da nogle af de nyere modeller benytter direkte drevne systemer. Og så er der også lige fundamentet. Det er så det selve tårnet, altså vindmøllen, den står fast på. Det skal være sikkert og stabilt, ellers så vælter den lige pludselig. Ja, sådan her ser en vindmølles motor ud. Og der er noget, der hedder en krøjemotor, som der er på nede i bunden, som det gør, at motoren den kan få meget vind ind på sig, så det virker bedre, men ikke så meget vind, at den gør stykker, så det er lige præcis max. Og så er der noget, der hedder nacellen. Nacellen det er den der har styr på det hele, og den der det er sådan hovedemnet. Det er den der holder styr på, at de virker og sådan noget der. Og så så er der jo krøjedrev, som der gør så, at den drejer rundt, som der gør, at den har styr, som gør, at krøjemotoren den virker, og det er bare perfekt. Og så der er også noget, der hedder en anemometer, som det viser, hvor meget vind der kommer på den, og hastigheden. Og den er meget vigtig til at give svarene til dem, der har vindmøllerne, som det hjælper dem med at give svar videre, som det og det er bare lækkert at have en som vores model, der har vi taget havvindmøller og landvindmøller, for at se, hvad forskellen på de to var. Ja. Altså, havvindmøller, de kan producere helt op til dobbelt så meget strøm som landvindmøller. For eksempel Nordsøen, der er her, de kan producere op til 750 megawatt. Og det kan Thor, der ligger her også op, de kan også producere op til 700 megawatt. Så har vi Tønder her, de kan producere, parken her kan producere op til 300 megawatt. Det kan Ringkøbing Park også her. Så har vi Thy, der er heroppe, den kan producere op til 150 til 200 megawatt. Ja. Grunden til det er, når de står på land her, så kan det være træopbygninger eller bakker, der er i vejen og forstyrrer vinden. Men hvis du er herude på vandet, så er der ikke rigtig bakker eller huse, der er derude, så der er det nemmere for vinden at komme hen til. Så kan man se, i Ringkøbing Kommune, der er det fra 150 til 225 vindmøller. Det vil sige, at det er sådan rimelig store vindmøller, når de producerer 300.000 megawatt. Så har vi heroppe i Thy, der har de for 100 til 150 vindmøller. Der producerer de dog kun 100 til 200 megawatt. Det vil sige, de har ikke så mange, eller jo, de har mange vindmøller, men det er ikke så store vindmøller. Det er sådan mange huse, de har for eksempel vindmøller, der sådan producerer strøm til dem. Så det er nok, så det er de fleste af dem. Ja, det var det.